Kom til premiere på Zombiehækken i Malmø Koncerthus. Jeg ved godt, hvorfor du ikke vil tale om det. Hvor Malmø Symfoniorkester opfører musikken live. Som om man kan beholde den bare lidt. Kun den 15. november. Det er som om man ikke behøver at slå dem ihjel. Det er bedst, hvis man ikke tænker på, hvad man kunne have gjort. Køb billet på mso.se eller find Zombiehækken på Facebook.